Vi skal nu se nærmere på, hvordan vi opretter kategorier. Og som vi har set, jamen vi kan oprette kategorier, når vi skriver vores indlæg, men vi kan også bare gå ind og oprette kategorier helt for sig selv, uden at vi nødvendigvis skal skrive et indlæg. Og det gør vi så under indlæg, og så vælger vi så kategorier her. Så vil vi tilføje en ny kategori, jamen så vælger vi navnet her. Og i det tilfælde kan det måske være, hvis vi skal gå videre med eksemplet med vine, så vil vi sige hverdagsvine og gode tilbud. Det er en rimelig lang kategorinavn, som vores korte titel, det vil sige, det som der står heroppe i adressen, jamen det kunne måske bare være hverdagsvine, og så lige en bindestreg og tilbud. Igen kan vi vælge, om der skal være en forældre til kategorien. Så hvis vi nu for eksempel gerne vil have, at den kategori, jamen, den skulle høre under diverse, jamen, så kunne vi bare trykke på diverse. Men i det her tilfælde vælger vi bare, at det skal være en forældrekategori, så vi vælger ingen. Vi kan vælge at skrive en beskrivelse, men som der også står nedenunder her, at beskrivelsen vises ikke som standard, men nogle temaer viser den. Så det skriver vi ikke lige umiddelbart. Så vi trykker tilføj ny kategori. Så vil vi så se, at vores kategori er kommet herover blandt de andre kategorier. I det her tilfælde, jamen, så har det ikke rigtig nogen indlæg endnu, men vi kan nemt tilføje den her kategori til et indlæg, hvis vi vil det. Og det gør vi bare ved at gå hen til vores indlæg, og så klikker vi på det indlæg, som vi gerne vil tilføje kategorien til. Det kan vi faktisk bare gøre herfra, og trykke på lynredigere, og så går vi så herover under kategorier, og der kan vi så se, jamen der er så med hverdagsvine og gode tilbud. Så det er bare flueben i den, og trykker opdater. Så er det indlæg så blevet tagget med kategorien hverdagsvin og gode tilbud, og selvfølgelig også de andre kategorier, som vi valgte tidligere, henholdsvis billig hvidvin og rødvin. Så det er altså en måde, man også kan oprette kategorier på, hvis man ønsker det.